se på. Spænder lige godt efter her. Sådan, tager de to. Kom her frem. På vej ned, så holder du de røde stropper. Drejer du rundt, så presser du ud i stropperne. Kom ned og skal lande, flyt dig lidt tilbage. Fødderne først. Og når jeg siger til, så er du frem til kanten til at springe ud. Klar? Værsgo.